det er Ditte, og jeg står i Vipperød i dag. Og nogle af jer så jo det opslag, jeg lavede med Rossi i går, og jeg har faktisk klemt ham ind med et døgns varsel, fordi at jeg var i Vipperød i forvejen. Og her står vi så med ejeren Ditte, som har ringet til mig, og det er Rossi. Ditte, hvad tænker du? Nu er vi i gang. Jeg er meget spændt og meget sommerfugl i maven. Og jeg er meget bevæget over alle de mennesker, der har fulgt ham på dit opslag. Jeg bliver virkelig rørt. Rolig. Ja, vi er lidt... Jeg bliver virkelig rørt. For mig er det meget, at folk de hæpper på ham og vil tro på ham. Det er måske meget lækkert at blive løsnet, hva'? Hvad sker der? Ditte, hvorfor har andre betragtet ham her som værende sindssyg? Det tror jeg, de har, fordi at han til tider har haft et meget voldsom adfærd. At selv de mindste ting, f.eks. hvis jeg tog en spand og rykkede hen ad gulvet, så kunne han finde på at stejle og hænge fast i tårne og blive ved med at stejle, indtil de sprang eller griben sprang. Eller hvis folk kom gående med en vandkar eller en vandspand eller et eller andet, så kunne han også gå fuldstændig baglås. Og det er det, der har været sket hver gang, at han ligesom er gået sådan lidt i panik, og han så er stejlet og blevet meget voldsom. Men giver det mening for dig, nu har du jo læst omkring den sensitive, at den adfærd har noget med den sensitive at gøre? Ja, det har ikke noget at gøre med, hvad han har ageret i, altså hvordan han har ageret i ridningen? Altså, jeg vil sige, at efter jeg læste din bog, Forstå din hest, og det var også derfor, at den var et kæmpe julegaveønske sidste år. Nå, tak. At der var så mange ting, der lige pludselig gav mening. Altså, at det er den person, han er, og det er den måde, han reagerer på. Og han er bare ikke god til hurtige bevægelser, og hvis noget kommer hurtigt imod ham, men han skal jo selvfølgelig lære at navigere i det, og være i det, at det er okay. At der er ikke nogen, der spiser ham, så de kommer hurtigt imod ham. Jeg kan lige vise dig det, Ditte. Er der ikke? Vi finder din skål. Jeg prøvede med en anden hest i Rødhuset, hvor han stod op på spejlet, og så red den sådan forbi ham, så han ligesom kunne se den i spejlet. Ja. Jeg siger det lige igen, det er den samme, der ryger på gulvet nu. 1, 2, 3. Hvor er det god. Skal vi tage det sidste gang? Og det, jeg mærker efter, er der ro i nervesystemet, eller er der ikke ro i nervesystemet? For ellers vil jeg stoppe, mens vejen er god. Ja. Nu gør jeg den sidste gang. Okay? Nu kaster jeg den her. Den siger den samme lyd. 1, 2, 3. Kan du se? Det klarer han slet ikke at lære i. Men nu er vi stadig hygget med det. Og det vil jeg lege med spanden og alt muligt. Men nu har jeg forberedt mig 4 gange på. Den vil lyde sådan her. Og det højre nu vil lyde sådan her. 4 gange. Nu hylder jeg den. Og så normalt sådan står. Hvad sker der normalt, når I to er ude og gå på en højre volte? Altså, så har han en tendens til, at han sænker lidt sin højre hofte, og så går han sådan, lidt skæv, hvis man fornemmer lidt, at han går sådan, som om det ene ben er længere end det andet. Og så bouncer han sådan i sin venstre side af bagparken, men det er ligesom om den højre, den står stille. Og giver det mening, at han har reageret sådan i forhold til det, jeg har set med at være omvendt S-formet? Det giver meget god mening. Det giver også god mening med, at han har været helt spændt i hele sin højre side og i hele overlinjen. Fordi han har ikke kunne bruge den, og derfor så bliver den så også passiv for ham, når han går. Og han har stadigvæk nogle spændinger det over ryggen nu. Det begynder at se meget, meget bedre ud, det her. Nu må jeg sige det. Nu bliver vi rigtig glade, ikke? Men der, hvor vi ikke er så glade, det er, når vi når til bindevævet og omkring ribbenene. Og så kan han godt trykke sig lidt, men det er meget bedre. Han var fuldstændig stenhård, der gik i gang. Fandme heller ikke nemt der. Nå, lad os prøve lige at gå en tur, fordi... Og så normalt så klikker han også benene sammen, fordi han kan ikke komme ud og gå på den højre. Og fordi han er pilskæld. Nu har jeg bedt Ditte om, så skal vi ud og gå højre. også se, at han bruger sin højre
deler bagbrættet mere, end han plejer. Så du kan se en forskel. Ja. Slet heller ikke sådan bagben, han løftede den mere. Jeg synes, han slæbte en lille bitte smule med det højre bagben, men du kan lige se videoen bagefter. Ja. Men altså, jeg har jo ikke set før billederne, så det vigtigste for mig var, hvad du mærkede. Ja, altså førhen, der var det sådan, begge to, der havde en tendens til at løfte hården, men så slæbe tåen hen ad gulvet. Nej, det gjorde han ikke. Det har været en stor oplevelse. Det har det. Og jeg kan også se, at det har virket på Rusty. Altså han har fået... jeg er i hvert fald sikker på, at han har fået noget med, og sådan hele hans kropssprog under behandlingen og sådan noget, det viste meget. Vi ses om 14 dage. Skal det bedst.